Daniel, du skal lige smile til kameraet, ikke? Skal han se sådan ud der, Daniel? Du var sådan en lille jord på. Husk nu planen. Yes, sir. Fan, så højt er der heller ikke, er det? Det lyder overraskende, sådan, når du først falder, og du finder ud af, hvor langt du trækker faktisk en gang plunge. Kameramand. Det er den chance, man har, når man ikke tør hoppe selv, Lars. Skal du ikke noget gøre med ikke at ture, mand? Skal vi lige, nu når vi filmer, så kan vi komme ud en officiel historie. Det er blevet tilbudt at give Lars' tur, men alligevel nej, så har han ikke lyst. Jeg kan jo ikke lide at skulle næste mere på enden. Det er den officielle forklaring. Det er det. Det er også den rigtige forklaring. Så siger vi det. Men jeg gad seriøst godt se den udsigt deroppe fra. Det er også det, ikke? Det er faktisk en fantastisk udsigt. Men lige med den der følelse nu er nok noget af det værste, hvor du har vokset højde. Prøv at se, hvor meget vind den tager. Gyngen over. Så står han deroppe og fortæller historier, når den er til højre venstre. Gør det? Ja. Det er en turguide. Jeg får folk til at føle sig hjemme. Det er lidt Føle sig hjemme. Det får tage et bur. Du får ikke til at slappe af og tænke på noget andet, ikke? Fedt nok. Men man er ved at dø. Så bare hoppe hurtigt. Ja, det er sindssygt. Så vinder jeg 10 stille, så vi kan høre, hvor venlig han er på vej ned. Ja. Jeg håber bare, han flyver mere end mig. Kom nu, Så mand. er der lige over. Hov på fisk. Jeg var sgu alligevel grædt med maskulinen mit. Ja, det var det lidt. Han tog det sgu som mand.